Man har ofte behov for og lyst til at se sit terræn i 3D. I Civil 3D og i øvrigt i AutoCAD generelt er der en meget nem mulighed, der hedder Object Viewer'en. Det foregår i al sin enkelhed ved, at man peger på det, man gerne vil se i 3D, altså man selekter noget af det, man gerne vil se i 3D. I det her tilfælde vil vi gerne se vores terræn. Man vælger terrænet, så lyser det op, fordi det er blevet valgt. Så højreklikker man, og under det, der vælger man Quick Viewer'en, som står hernede. Det må jeg simpelthen uden for skærmen, det duer ikke. Ofte har man behov for og lyst til at se sine ting i 3D. Og som også det kan lade sig gøre i almindelig AutoCAD, kan man i Civil 3D bruge det, der hedder Object Viewer'en. Object Viewer'en fungerer ved, at man vælger det, man gerne vil se i 3D, som så lyser op i det her tilfælde, er det terrænet, repræsenteret ved sine højdekurver her, og derefter højreklikker man og vælger Object Viewer. Så får man et lille bitte billede af sit terræn, som man så kan tage fat i med musknapperne og vælte rundt i og zoome ind og ud af. Man kan vælge imellem at se det isometrisk, som vi gør her, og man kan vælge at se det i perspektiv, hvis man har behov for det. Det er, udover at det ikke er specielt kønt, men det er en meget fin måde at kontrollere sit terræn på. I vil finde ud af, efterhånden som I arbejder med Civil 3D, at det er bydende nødvendigt, at man bruger Object Viewer'en igen og igen og igen. Når man er færdig, trykker man på et lille kryds, og så er man ude igen. I bemærkede muligvis, at farven var lidt grim, eller var lyseblå, sådan cyanagtig. Hvis man nu gerne ville have, at den skulle være lysegrå eller en anden farve, så foregår det også ved hjælp af surface-stylene på samme måde, som vi lærte tidligere. Dog med et twist. Vi prøver. Gå ind i Surface Properties. Gå ud og redigere den profil, I har i øjeblikket. Og herude under display er det jo, at I sætter farverne og hvad for nogle lag, der skal være tændt og slukket for. Men læg mærke til, at der heroppe under View Direction står Plan. Det vil sige, at det vi sætter op hernede i boksen med lagene, er det man får at se, når man er i planen. Hvis man derimod her går hen og vælger det, man vil se, når man er i modelview, altså i 3D, Så foregår det på den her måde. Og nu kunne I se, nu skiftede den så til kun at vise triangler, fordi det er faktisk de flader, man ser, når man er i 3D, og de er i cyan. Her kan vi så gå ind og ændre cyanen til at være et eller andet fornuftigt. Vi kan prøve sådan en fesen grøn, for eksempel. Nej, ja, det er sgu nok. Det er endnu mere fesen grøn. Og prøver at slå det til. Og her i 2D sker der ikke noget, selvfølgelig, fordi vi ændrede ikke på 2D-opsætningen. Men når vi går i Object Viewer'en og ser tingene i 3D, vil I se, at den har ændret sig til den anden farve, som vi havde fat i før. Umiddelbart er det grimt. Det er ikke en visualisering. Det er ikke noget, man på nogen måde kan sælge et produkt på eller et projekt på. Men det er en måde at vise terrænet i forskellige farver på. Det kan fx være smart, hvis man skal se det eksisterende terræn sammen med forskellige deldesigns, man har lavet. Det var altså Object Viewer'en. Det er jeres ven, og I vil kunne bruge det igen og igen og igen, når I arbejder med Civil 3D.